Hej, det er den første video på min kanal, så jeg vil meget gerne like og subscribe. Og ja, i dag spiller vi sammen med Topper på en ny survival-serie, vi har lavet. Et Ghost Topper. Ja. Men ja, jeg tænker bare, at vi går i gang, ikke også? Ja. Og det er første episode af survival-serien, det her. Så Jeg har lige set, at der er... great. Prøv lige at komme. Hvad er det? Pillager Outpost. Nå, jeg tror ikke, jeg går derhen lige nu. Jeg vil også lige helst have et træ først eller sådan noget. Mhm. Ja. Jeg tror bare, jeg går derhen. Nej, lad lige være med at løbe, altså. Cool. Lad lige være. Godt. Sådan der. Men skal vi ikke prøve at klare Enderdragen i den her serie i hvert fald? Jo, det kan vi da godt. Og så må jeg skrive i kommentaren om sådan om vi skal lave videre på serien, når vi har klaret Enderdragen, eller om I bare synes vi skal stoppe den der. Eller I kan komme med videoidéer til os, hvad vi skal lave af videoer næste gang. Hvorfor gider den her gris bare ikke dø? Den er mega dum. Der er en ko. I så ikke noget, vel? I går bare videre. I går bare videre. Bare gå videre. Godt. Splat. Stå nu stille. Jeg er i gang med at dræbe dig jo. Godt. Gider den ikke stå stille? Nej. Det er meget ondt af den. Ja. Det var ufedt. Altså, det er jo bare at dø, så slemt er det heller ikke. Ja. Præcis. Det tror jeg nok. Ja. Flere køer. Au. Stå nu stille. Nej, lad nu være. Lad være. Jeg kom lige til at crafte en trap pickaxe. Okay. Og selvom jeg nok skulle have ventet til jeg fik sten. Du kan ikke få sten uden du laver en træpickaxe. Hvad? Du kan ikke få sten uden du får en træpickaxe. Ja. Der er 3. Jeg har fundet en ape, tror jeg. Okay. Skelet. Ja. Jeg tror lige, jeg vil bo op på et bjerg, når jeg har fået nogle sten. Eller noget sten. Du er i stenalderen. Ja, det er. Nå, okay. Au. Ja. Hvem var det, der slog dig? Jorden. Hvorfor er jorden så ond? Ja. Det er var mega meget ondt, usundt. at der er fall damage.
Jeg tog heller ikke fall damage. Nå. Okay, det var noget af det. Ja, men jeg har fundet en village. Hvorfor kunne det ikke være mig, der fandt den? Okay. Det ville være meget psykologisk hejst. Ja. Der er et hus, der brænder der. Ja. Nå jo, vi har også keep inventory på. What? Nå, okay. Men det hus, der også bare lige lov til at have en lavapøl som en lille sø ved siden af sig. Smart. Brænder det? Ja. Der er bare sådan en lavapøl under huset. Men I må gerne skrive noget i kommentaren, hvis I synes, det er snød, at vi har keep inventory på, så kan vi godt slutte fra. Ja. Nu er der en villager, der brænder. Fedt. Mhm. Så længe det der hø ikke brænder. Nej, den døde ikke. Der var du. Den døde, Vilas. Okay. Jeg ved ikke, hvordan den døde. Nej. Altså, det har slet ikke noget at gøre med min økse, men... Det tænkte Det jeg kunne jeg jo heller ikke, du ville. Kan jeg med Iron Golem ikke lade være med at gå op på mine ting? Skal vi sove? Ja. Hej. Jeg er her til din højre. Hvad er det, du laver, Topper? Intet. Det så jeg godt, det der. Og der er helt Okay. sikkert intet blod på min økse. Nå, okay. Ja, det tænkte jeg heller ikke, du ville gøre. Tror jeg nok. Jeg tror bare lige, jeg holder lidt afstand herfra, ikke også? Ja. Ej. En kiste. McDonald's hus. Hvor er der McDonald's? Det er lige her. Jeg vil være med. Nå. Jeg slog lige en prut. Okay. Den var vist lidt våd, den prut jeg slog. Voldsomt. Split. Har du fundet noget godt? Ja. Nå. Jeg har fundet noget godt, tror jeg nok. Det kan man vel godt sige egentlig. Ja, det er da meget godt. What, den er sindssyg, den her cave. Jeg skal lige have en iron pickaxe. Ja. Wow. Au for. Det er ikke særlig sødt, det der. Nej, det var det ikke. Yes. Jern. Unfair. Tak. Du har sikkert allerede fundet diamonds. Nej, jeg har fundet jern. Endnu mere unfair.
Jeg tror hellere, jeg vil have diamonds end jern. Jeg vil meget hellere have jern. Skal vi så bytte, hvis du finder diamanter? Nej. Okay. Fordi meget hellere, det betyder, jeg vil meget hellere have diamanter end jern. Ja. Ej, gå nu væk. Jern. Hvad? Nå. God bøvs. Jeg ved det godt. Jeg også øvet mig. Jeg holdt den ene hele dagen. Det har du ikke, fordi du bøvsede over i skolen i dag. Jamen, det var kun noget af den. Nå. Det var en meget god forklaring på, hvorfor du holdt den inde hele dagen. Okay. Hvad har du nu fået, Vilas? Jeg har fået et skelet, der prøver at skyde mig i ansigtet lige nu, men den kan ikke rigtig så meget finde at ramme. Det er der ikke særlig mange skeletter, der kan. Shit. Jeg vandt! Ej. Blub, blub. Ja, men jeg har mest lyst til ting, så det er mig, der mest har brug for det. Diamanter. Hvor er I henne? Så jeg må allerede få nogle. Men altså. Sådan der, nu kan jeg finde diamanter uden at være bange for, at jeg dør. Men jeg tænker, det var det for den her video, så husk at like og subscribe, og tjek Toppers kanal ud, der er på skærmen lige her. Og vi ses i næste video. Hej hej.